Jeg skal forklare om forsøget med ståluld, og den er lavet af Jonathan fra NV. Ja, først så vil jeg lige starte med at fortælle om fremgangsmåden. Til at starte med, så afvejede vi 0,5 gram ståluld i en vejebåd, og vi gjorde det selvfølgelig i en vejebåd, da der kunne komme små splintre fra stålulden ned i vægten, og det kan ødelægge vægten. Men det tog vi så over i en 100 ml kronisk kolbe, som I kan se her, som jeg har gjort her. Og derefter så tilsatte vi 50 ml 2-molær svovlsyre til den her kroniske kolbe, også den her. Og så lukkede vi den så med en vatprop, og lod den stå til næste kemitime. Så i næste kemitime, der tog vi en ny 100 ml målekolbe, og der tog vi så den her trakt, og der lagde vi så noget filterpapir ned i, og så hældte vi vores opløsning fra sidste kemitime over i tragten gennem filterpapiret. Så hældte vi noget demineraliseret vand ned i den kroniske kolbe, som vi lige havde tømt over i tragten, og så rystede vi lidt rundt i den, for at få alle de her jern 2-ioner over i det demineraliserede vand, så vi kunne hælde det over i tragten og få det ned i vores næste opløsning. Ja. Så hældte vi demineraliseret vand ned i tragten gennem filterpapiret, fordi der kunne også sidde nogle jern 2-ioner der, og dem ville vi selvfølgelig også gerne have med, så det kunne gøre vores forsøg endnu mere præcist. Så blev vi ved med at hælde igennem filterpapiret, indtil vi nåede 100 ml, eller ja, bare op til stregen på vores målkolbe her. Og så skulle vi så ryste vores opløsning. Derefter så skulle vi så lave en titrering, og der startede vi med at tage 100 ml af vores opløsning, det her med demineraliserende vand, og det opløste ståluld og så videre, over i en ny 100 ml kronisk kolbe. Så tilsatte vi så en magnet, og altså ned i vores opløsning, og satte den kroniske kolbe oven på en magnetoprører. Derefter så skulle vi så fylde en burette med 0,02 molær kaliumpermanganat, som I også skal se her. Det her, det er buretten, og den skulle vi så nulstille, og det gjorde vi ved at blive ved med at dryppe kaliumpermanganat ud, indtil væsken var nede på 0 ml. Og man gør det sådan, så man nulstiller den, fordi så kan man se, hvor meget af den væske man bruger. Og det begyndte vi så, så tændte vi så magnetomrøreren, og så begyndte vi at dryppe ned med vores kaliumpermanganat ned i væsken, indtil den begyndte at blive sådan lyserød. Og i starten, der var dråberne, der forsvandt de lynhurtigt, og så senere, så blev det sådan langsommere, og så til sidst, så forblev den sådan en lys, eller svag rød farve. Og så derefter, så afmåler man så på buretten, hvor meget af kaliumpermanganat man har brugt, og så gentager man titreringen, så man skal gøre det 2 gange i alt. Ja. Lige hurtigt gøre sådan her. Men der var også tegn på reaktioner her. Der var selvfølgelig den her med, at vores ståluld fra herover, den blev opløst i næste kemitime. Men der var også, da vi begyndte at lave vores titrering, at først, da dråberne de kom ned i vores væske, så sagde det blop, og så var de lynhurtigt væk. Og så sagde det blop og lynhurtigt væk. Og så jo mere kaliumpermanganat vi havde proppet ned i vores væske, jo længere tid tog det for den her dråbe og kom væk igen.
Og til sidst, så blev den så bare den her lyserøde farve. Og til sidst, der skulle vi så, eller hele det her forsøg, det gik så ud på at måle masseprocenten af ståluld. Og lige her til at starte med, her, nu kan vi godt gøre stor skærm igen. Se der. Lige til at starte med her øverst, hvis den gider kan stå her, sådan der. Lige til at starte med, her øverst, der har jeg bare skrevet reaktionsligningen op, og den er afstemt for vores titrering her. Så til at starte med, så skal vi finde stofmængden af vores kaliumpermanganat ved at sige koncentrationen gange volumen. Vi ved, at den her koncentration, den var 0,02 molær, og vi ved, hvor meget kaliumpermanganat vi brugte ved at afløse pipetten, som jeg også sagde før. Og så får vi så 0,000148 mol. Derefter så skal vi finde stofmængden af jern 2 ioner. Og der kan vi så, eller der ved vi så, at vi bruger 5 gange så mange jern 2 ioner, som vi bruger kaliumpermanganat ioner. Så derfor så siger vi, stofmængden af kaliumpermanganat gange med 5. Og det giver så 0,0074 mol. Derefter så vil vi gerne finde massen af det jern, vi har brugt, eller som er nede i vores opløsning, fordi den skal vi bruge, da vi skal finde masseprocenten. Og det gør man ved at sige stofmængden gange molarmassen, og molarmassen den findes ved at slå op i det periodiske system. Og det gør vi så her. 0,0074 mol gange 55,85 gram per mol. Og det giver så 0,41329 gram. Og så skal vi så til sidst finde masseprocenten. Og det gør vi ved at sige massen af jernen nede i vores opløsning gange med massen af ståluld, som vi afvejede til at starte med. Og så ganger vi det med 100%. Så siger vi så, så tager vi så de tal, vi har fået her, som er 0,41329 gram, og dividerer det med det, eller massen af det ståluld, mig og, eller Jing og jeg, vi afvejede til at starte med, og så ganger vi det med 100%, og så får vi så, at masseprocenten, den er 63,58%. Så slog vi så op på nettet, at den burde være omkring, jeg tror det var 96-97%, men det var fordi, at vi kom til at lave en fejl i vores forsøg, som var, at når vi havde vores væske med det demineraliserede vand nede i, så kom vi til at hælde det over i en anden kolbe, og så tilbage igen, og så på den måde, så har vi mistet nogle jern 2 ioner. Ja, og det var så derfor vi kun har 63,58% jern i ståluld. Og ja, og det var så alt for denne gang.